er for mørkt. Med selskuddet 6 til München og Frankfurt-udgang 41B. Videre afgående 2. Lars Haster, der har Nej, det skal jeg ikke. Men nu fik din mor 94, så din søster er 85. Ja, så der er nok med overrende på nu. Så det er nok så hurtigt. Ja, det gør jeg ud igen. Ligesom Eva gjorde hos sin mor, ikke? Ja, jeg var ikke engang gået med 4. Nå, det må du ikke. Jo, det må jeg sgu godt. Jo, det siger jeg ikke. Det siger hun sgu ikke noget til. Jeg vil ikke gå med aviser. Det kan jeg. Nej, det kan jeg. Det kan jeg sgu ikke. Ja, det kan jeg sgu da sige. Det går da godt. Men man er da også godt at sove til, ikke? Nej, det gør vi faktisk. Der var en overgang i vinteren, men det var efter, du havde været syg. Der var fuld omkring. det gør jeg ikke. Det er så meget, at det fortæller, at det Halvblod satan. Nu skal vi ud og besøge halvblod satan. Ja, hvorfor? Fordi det er en måde at vise muligheder på, og i stedet for de her ensartede parcelhuskvarterer, man byggede fra 60'erne og 60'erne. Så har man altså nu prøvet noget andet, og det ser ret spændende ud. Og det er han er god til det der. Så det kan jeg være kendt og være stolt.